Lad os så få ryddet op. Det er jo ikke nogen svinesti. Men det er bare så hårdt. Bare følg rytmen, søde. Jeg tror, jeg begynder at kunne mærke det. Jo, musikken giver mig sådan lyst til at vaske op. Se lige, hvordan jeg tørrer de her banditter. Sådan. Den første årlige Teen Titans-pris. Jeg har aldrig hørt om Teen Titans-prisen. Det er en pris, som går til den Titan, som er bedst i en specifik kategori. Hvad får man, hvis man vinder? Blot en lille guldstatuette. Wow, den er godt nok hæftig. Jeg vil rigtig gerne have en. Tja, hvis man vil have en, skal man bevise, at man er den bedste i disse kategorier. Opvasker, skraldemand, tøjvask og personen, som fjernede krummer fra gulvet. I må hellere komme i gang. Teen Titans-prisen er i næste uge, og I skal overbevise akademiet om, at I er bedst i en specifik kategori. Du er stor, Scott. Den er beskidt. 1,21 gigawatt. 88 minutter. Okay, tallerkener. Jeg sender jer til fremtiden. Tid til at tage hjem, mester. Min far sagde altid, livet er som et gulv med krummer. Man ved aldrig, hvad man får. Der er brødkrummer, kiksekrummer, cookiekrummer, pizzakrummer, chipskrummer, cupcakekrummer, ostekrummer, mystiske krummer. Det var det. Det var alle krummerne. Nå, hvad er det så, man egentlig bruger mod ondt rumslim? Der er ikke noget, der virker. Lige en ting til.